Velkommen til Nivl Podcast. Goddag. Velkommen til podcasten. Hvordan kan cannabis gå ind og hjælpe på syge mennesker? Syntetisk THC, det virker som hash, men i pilleform. Så når du tager den, så folk med alvorlige sygdomme kan sådan kvalme og kroniske smerter. Det hjælper på kroppen. Ja, det gør det i hvert fald. Ting, der går galt. Det er, jeg har listet forringet opmærksomhed, hukommelse og psykomotorisk præstation under rus. Øget ulykkesrisiko i trafikken under påvirkning. Risikoen forsøges ved at kombinere brug af cannabis alkohol. Forgiftningspsykoser, angst og panik. Udvikling af afhængighed. Øget risiko for kroniske bronkitis og nedsat åndedrætsfunktion. Øget risiko for psykiske symptomer. Øget risiko for kræftsygdomme i luftvejen. Synes du, at cannabis skal være lovlig i Danmark, og hvorfor? Altså, jeg synes, at cannabis skal være lovligt, fordi at det er meget godt som medicinsk ting for at støde sådan smerter, folk, der har det virkelig dårligt. Og så, men vi skal tænke på den version, som folk går rundt og ryger og alt muligt. Jeg synes, vi skal koncept i Holland og Schweiz. Fordi i Holland og Schweiz, altså i hvert fald i Holland, der må de ryge det på coffeeshops, men det er kun der, de må ryge det. Og i Schweiz, der må de dyrke deres egne hashplanter, men kun sådan 4 planter, og så er det kun til eget brug. Så det er ikke sådan til overhold i Danmark. Men hvad tænker du? Hvorfor tror du, det ikke er lovligt i Danmark? Jeg tror ikke, det er lovligt, fordi at vi holder stadig vores lov fra FN 1961. Og det var 2004, så jeg tror, vi holder vores lov. Og jeg tænker, at det bliver alt for meget bøvl. Men jeg tænker, hvis vi tog den idé som Schweiz og Holland for eksempel, så kunne vi være der styr på det. Okay. Har du oplevet patienter, som har røget cannabis, og det er godt hjælp for? Ja, der er jeg faktisk. Jeg har haft mange patienter, som har haft kræft ved brug af røg hash og cannabis. Og så er der også nogen, der er blevet psykisk syge, på grund af at de simpelthen bliver afhængige af det her stof her. Det er ikke så godt. Mm. Har du aldrig røget cannabis før? Jeg har aldrig røget cannabis før, nej. Hvorfor? Fordi at jeg er en sund og velfungerende menneske, så jeg skal ud i at ryge og blive afhængig af alt det stof der. Men du siger, at det skulle være lovligt i Danmark. Det tænker jeg på grund af, at alle de ulovligheder i Danmark, altså hvor de kommer til landet ulovligt, og alt det der med politier, de opsamler 5 tons hash om året, og det er helt ekstremt. Så jeg synes bare, at vi skulle gøre det en smule lovligt, så at det ikke var så meget bøvl med politiet og sådan noget. Nå, det var det vi havde for den her podcast. Jeg håber, I vil se med i næste episode. Ja, ses.